Og i dag der skal vi tale om, hvordan skoledagen muligvis kan blive kortere for nogle skoleelever. Nogle kommuner har modtaget et brev fra Undervisningsministeriet, og det betød, at eleverne på Hvidovre Skole de kunne gå tidligere hjem i dag. Det er Undervisningsministeriet, der har sendt et såkaldt hyrdebrev, som hjælper kommunen med at tolke loven, så de f.eks. kan gøre, så eleverne de får tidligere fri. Og det gør så, at de i de obligatoriske fag bedre kan koncentrere sig. Det er blandt andet understøttende undervisning og lektiefordybelsestid, som ryger af skemaet. Mere til i dag har vi Thomas Bro, som er medlem af regeringen. Hej Thomas. Jeg vil høre, om du går ind for korte skoledage, eller om du vil prøve at afskaffe kortere skoledage helt. Jo, Adam, jeg vil give dig og mange folk helt andet ret i, at skoleformen ikke har fungeret optimalt endnu. Men jeg støtter mit parti og dets beslutninger i forhold til emnet, og tror på, at der i fremtiden kommer flere positive syn på den lange skoledag. For det er en proces, som ikke kan køre ordentligt fra dag 1. Det kommer til at ske over tid med de erfaringer, vi får efterhånden. Så det du siger, det er, at måske efter 5 eller 10 år, der kommer de lange skoledage til at fungere. Ja, det har jeg tiltro til. Da vi gik ind for vores beslutning om en ændring i skolen, vidste vi, at det ikke ville være populært. Men på sigt vil vi formentlig få en stor positiv effekt, når eleverne skal videre fra skolen. Altså når du siger det på den måde, så kan vi jo selvfølgelig godt forstå det smarte i det. Men hvad siger du så til, at elever helt ned til 3. klasse, de får op til 32 timer om ugen? Som sagt, som tidligere, vil der i fremtiden være en kæmpe stor effekt ud af det her lange skoledag her. Det er kun eleverne, der har været vant til andre skolegang, der rigtig bliver påvirket af det her. De elever, som end ikke er startet i skole nu, vil kun kende til den her form for skole, den form her, så den her måde skolen fungerer på. Så de vil ikke få samme indtryk af skolen, som dem, der har det nu. Men synes du ikke, at 32 timer om ugen er lidt for meget til sådan nogle 9-årige børn? Nej, det synes jeg faktisk ikke, det er. Børn har godt af at blive undervist mere end tidligere. I Danmark vil vi gerne måle os blandt verdens bedste mennesker i uddannelse. Men de seneste årti her har resultaterne vist, at vi er ikke så langt op, som vi ønsker. Med de længere skoledage, der får vi flere fagligt stærke elever, som så når de skal videre til gymnasier, er mere fagligt stærke, det gør, at de får et bedre resultat der, så de kan få en bedre uddannelse. Så du tror, at ved hjælp af længere skoledage, så kommer børnene lettere ind på gymnasielle uddannelser? Ja, det er jeg helt sikker på. De seneste år her har elever i udskolingen fået en stigning i de gennemsnitlige karakterer. Så i fremtiden vil der højst sandsynligt være flere, der vælger gymnasielle uddannelser. Hvad siger du så til, at en skole i Hvidovre de har fået et hyrdebrev, så de kan gøre skoledagen kortere? Jeg synes, det er totalt uacceptabelt og et brud på tiltroen til regeringen og Folketingets beslutninger. Men har du stadigvæk tiltro til Undervisningsministeriet, efter de har skrevet hyrdebrevet? Ved Undervisningsministeriet foretager sig, vil jeg ikke kommentere på. Jeg synes, det er respektløst i forhold til Folketingets beslutninger, sådan at prøve at komme udenom den lov, der er lavet. Mange tak til Thomas Bros, medlem af regeringen. Jeg er Adam Larsen. Vi ses. Hej.